Halløjse, gutter og gutinder, og velkommen til den 4. december, som nemlig er i dag. Og hvor fik vi travlt i går. Det var da godt nok tæt på, at vi fik kvaret i julen allerede inden det var begyndt. Men jeg tænker, at vi skal op og kigge på dagens love. Det jeg har glædet mig ekstremt meget til i dag. For jeg tænker, at der nok skal være endnu en meget fed opgave. Det var der i hvert fald i går. Og jeg glæder mig sådan til at se, hvad det er. Jeg har ikke smugkigget på nogen måde, hedder det. Men jeg er bare så excited over det. Og jeg glæder mig sådan. Og jeg håber virkelig, I nyder den her lille julekalender. Fordi jeg må godt nok sige, at jeg nyder optagen for dig. For jer hedder det. Jeg nyder virkelig optagen for jer. Det her, det er virkelig noget af det sjoveste, jeg har prøvet indtil videre. Det er i hvert fald sjovt at prøve noget anderledes. Hvis I forstår mig. Det er lidt sjovt at prøve noget anderledes. Og så den her, den kommer til at være i 25 afsnit. Jeg glæder mig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør med 24. Om jeg lægger to afsnit ud der, eller om jeg venter til den 25. Lad os lige se. Det var tredje, den har vi klaret, så tager vi lige benet væk egentlig. Det glemte vi i går jo. Og så 4. december. Ej, det er en kage. Måske skal vi bage kager. Der er nogle tortis. Hvad er det for? Nu skal vi se. Okay. Verden den er begyndt at blive meget kagemandsagtig. Vi skal gå hen og stoppe kagemandsmonstret, kan man godt sige det. Før den laver skade. Okay. Gå til kagemands hulen, det har vi gjort. Den fandt vi faktisk i går jo. Og stop kagemanden. Kagemandsmanden. For at overtage verden. Det skal vi gøre. Okay. Lad os se her. Vi har nogle torches her. Lad os lige se. Hvor var det nu, den cave den var? Eller den hule? Var det ikke lige heromme bag postkontoret et eller andet sted? Det mindes jeg at kunne huske. Eller kunne huske at kunne mindes. I ved, hvad jeg mener. Bare julehumør. Det her med at lave... her er den. Det her med at lave sådan en julekalender, det er noget af den... Det er den bedste ting, jeg nogensinde har opfundet, synes jeg selv. det er i hvert fald vildt sjovt at lave. Lad os lige se her. Whoopty. Okay. Der må være nogle ting hernede. Lad os lige... der er en kagemand der. Hvorfor må der er en kagemand her? Lad os lige se. Vi må være på rette spor. Nej. Det er kagemand, der skriver... Jeg ser, at du har fundet min hule. Du skal muligvis hurtigt gå tilbage. Døren er låst. Mærkeligt. Men nu du er ankommet, så må du vel blive for et lille stykke tid. Det er mig, der er lidt en stemme over. Bare lige så ikke bliver bange, hej det gas. Hvem er denne fyr? Jeg er kagemanden. Okay. Så han prøver simpelthen at overtage verden, og vi skal stoppe ham. Vi skal putte 20 rotten flesh og 20 bones i hopperen. Åh nej. Hvad er det her? Åh nej! Det betyder, at vi skal have difficulty på. Nej! Okay. Så vi skal simpelthen nak 20 sammen med 20 skeletter. Er der ikke et eller andet, vi kan hjælpe? Et svær måske? Nej, okay. Nej. Hallo? Nej! Gå væk! Nej! Au! Nej, gå væk! Nej! Nej! Der er en zombie! Nej! Der er en zombie! Nej! Er der ikke et eller andet våben, vi kan tage med os? Det er kul, det er ikke det, vi skal have. Et våben. Jamen, det kan da ikke passe, at vi bare... Nej! Nej! Vi bliver nødt til at gøre det. Vi bliver nødt til at gøre det, fordi vi er nødt til at redde julen. Det er vi. Vi er simpelthen nødt til at redde julen. Men jeg forstår det bare ikke. Vi har jo ikke noget at kunne... Nej! Åh nej. Det kan jo ikke ske. Hvordan kan sådan noget ske? Det sker altid for mig. Og ved I hvorfor?
i Torden, han er den dårligste til PvP nogensinde. Nogensinde, siger jeg. Nogensinde. Men vi er nødt til det, fordi... Vi er nødt til at redde julen. Vi kan simpelthen ikke lade de her monstre få overtaget julen. Og den her kagemands monster få overtaget julen, det går simpelthen ikke. Det går ikke. Vi er nødt til at tage ned endnu en gang. Ej, jeg har glemt et eller andet. Er der et svært et eller andet sted? Et eller andet? Er der noget her? Nej. Nej. Åh, nej. Jeg tør simpelthen ikke. Åh, nej. Hej. Han ser ikke særlig morgenfrisk ud. Gå væk. Gå væk med dig. Nej, gå væk. Gå nu væk. Åh, nej. Der kommer flere. Der kommer flere. Ja, nej, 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 nej. Åh, nej. Nej, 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 nej. What? Nej, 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 nej. Det var ikke tre zombier. Det var ikke tre zombier, vi skulle have. Åh, nej. Åh, nej, den stakkels munk. Åh, nej. Hvad gav manden dog gjort mod dig, munk? Åh, nej. Gå væk. Gå væk. Henina er lidt en blind hund. Gør det ikke? Så en lille woofer. Åh, nej. Gå væk. Åh, nej. Au, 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 au. Sådan. Hvad er det? Det er dårlig kød. Yes. Kom her. Nej, kom her. Åh, nej. Det kan ikke passe, at vi skal stå herude og kæmpe med dem. Det kan være, at jeg bliver nødt til at lige at slå game over frem for lige at slå det igen. Fordi det går jo slet ikke. Vi har heller ikke noget våben. Eller. Vi er jo ret forredelige. Så er der en til. Ja, vi bliver lige nødt til at gøre sådan her. Lige for at komme ind. For at se, er der ikke noget våben et eller andet sted. Det kunne være, at der er noget, jeg har overset. Nej, her er min gamle ting, men det er ikke så meget. Det er der ikke et eller andet, jeg kan slå mig fra med, eller slå fra mig med. Når lyset er på, så kommer der nogle ting. Nå, det var jeg. Nej, what? Hvad var det? Det ved jeg ikke. Kan jeg vide? Jeg ser monstre hele tiden. Det kan jeg ikke lide. Kan jeg vide, om der er et eller andet, jeg har overset? Et eller andet, jeg har overset. Vi kan umuligt få nedlagt så mange monstre. Det kan blive umuligt. Det går ikke. Åh, nej, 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 nej. Okay, jeg har en idé. Hvis vi nu siger, jamen jeg er klar til det endnu en omgang. Og bare vi, nej, løb. Åh, nej. Nej, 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 det var den dårligste idé i hele verden. Nej. Jeg er alt for ung til at dø. Jeg er for ung til at dø. Nej, gå væk. Au, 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 au. Vi kan jo ikke engang nå at få dræbt den der skeleton, inden at den skyder os ned. Det kan vi jo ikke. Nej, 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 nej. Prøv at se, det går jo helt amok. Nej, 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 nej. Gå væk. Nej, nej. Nej. Jeg tænker lidt, at for at gøre det fair for mig selv. For ikke at skulle kæmpe 20.000 zombier og 20.000 skeletons helt uden noget. Så lad os lige se her. Har jeg egentlig mulighed for det? Det tror jeg ikke engang, jeg har. En. Jo, det har jeg. Okay. Så ser I med mig. Så må jeg lige se, om det her det er okay. Lad os lige se. Hvis vi tager et jernsvær. Det tænker jeg er okay. Og så og så noget og så en noget chestplate og en hjelm og nogle læderbukser og nogle lædersko. Er det ikke i orden? Jeg føler lidt det er i orden at jeg tager det. Lad os lige se. Jeg føler lidt det er i orden jeg tager det her. Det er ikke så meget jo. Det er bare en lille beskyttelse. Er det her i orden for jer? Jeg føler lidt det er lidt i orden. Og så lad os lige se. Er der noget, der lige kan give os lidt liv, hvis vi får brug for det? Lad os lige se. Der må være noget healing. Healing. Dem tager vi lige to af. To af, jeg tænker, at det er fint. Eller tre. Er jeg en tøsdreng? Okay. Vi tager fire, og så for hver af dem her, jeg tager, så må jeg gøre et eller andet jo. Så må jeg ret ekstra op på julen. Så jeg skal prøve at bruge så lidt muligt af dem her, som ja, muligt. Lad os se. Game mode.
2. Er det Game Mode 2? Jeg kan ikke huske, om det er Game Mode 2. Det er den nok. Det er den nok. Okay. Så man kan smadre is. Det vidste jeg ikke, man kunne smadre is i Adventure Mode. Men lad os lige se. Okay. Nej, vi skal jo nok egentlig være i Game Mode 0. Er det ikke? Jo, det tror jeg. Okay. Nej. Er I klar? Hallo? Zombier? Er I derinde? Hallo? Vi har glemt at tage mad med. Det tager vi altså lige hurtigt. Nej. Mad. Der er brød. Sådan der. Og så fjerner vi maden bedre, når vi har prøvet at klare den her i hvert fald. Ej, hvad er det for en zombier? Nej. Se, jeg er jo ikke engang kommet ind, jo. De stormer bare ud. Nej. Gå væk. Gå væk. Nej, der er en med en skovl og alt muligt, jo. Nej. Halløjsa. Nej. Gå væk. Nej. Det her, det kunne jeg jo aldrig have klaret med hånden kun. Nej. Gå væk. Au. Sådan der. Okay. Nej. Løb med jer. Eller, gå væk med jer. Jeg skal løbe, I skal væk. Okay, lad os lige se. Nej. Der er en lille zombie, jeg kan langt fra lige de små zombier. De er så... jeg kan ikke lide dem. Okay. Nej, der er flere zombier. Hvor mange kan der være? Vi skal også gerne ind på et tidspunkt. Okay, vi har ikke så meget liv, men jeg tænker, at vi tager noget at spise. Det var godt nok tæt på. Jeg ved, om vi kan overleve det derinde. Der er masser af skeletter jo. Jeg tror det ikke. Men lad os prøve. Nej. Jeg vil ikke være med det. Jeg prøver at hoppe for at se, om jeg kan få... hvad hedder det? Critical hit? Er det hedder? Det tror jeg. Jeg har aldrig været så god til PvP, så jeg ved ikke, om det virker. Nej! Gå væk. Jeg er vågen til at dø. Nej! Gå væk. nej, jeg bliver jo totalt slagtet. Nej. Jeg er lige ved at dø. Jeg føler, jeg er lige ved at dø. Jeg kan ikke se det. Jeg har ikke tid til at se. Jeg føler bare, jeg er lige ved at dø. Au. Nej. Okay. Jeg tænker, vi er okay for nu. Nej. Der kommer en zombie. Gå væk med dig, zombie. Nej. Hvor mange kommer der? Og hvor meget har vi? Vi mangler stadigvæk nogle skeletons. Nej. Au. Det går ondt. Der står herinde. Herinde er jeg sikkert nogenlunde. Hallo? Nej. What? Okay, den skød mig lige selv ud. Det ved jeg ikke lige, hvad den gjorde. Lad os lige se. Er der nogen? Ej, der er ulvebasse. Hjælp mig. Okay, vi skulle måske have fået ulvene til at hjælpe mig i første omgang. Nej, hjælp mig. Ja, tag dem. Nej. Kom der. Du er den bedste ulv i hele verden. Hvordan er du egentlig kommet herned? Nej. De har lige en fight der, yes. Jeg håber lidt, det er den, der vinder. Au. Okay. Angreb. Nej. Okay. Vi bruger en af dem der. Nej. Må jeg ikke bare komme ud? Jeg forstår det ikke helt. Gå væk. Nej, ulv! Nej! Vi kom til at dræbe en af vores ulve. Eller hunden. Nej. Begynder bare at komme flere og flere, eller hvad?
Åh, nej, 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 jeg vil ikke dø igen, jeg vil ikke dø igen. Jeg kan ikke lide at dø. Jeg kan ikke lide at dø. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Okay. Gå væk. Gå væk. Det lyder bare som om, der kommer flere hele tiden. Au, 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 au. Okay, vi tager en til. Vi er nødt til det. Der kommer også flere hele tiden. Nu håber jeg, at de forsvinder. Nej, du... Det. Nej, gå... Der kommer hele... Nej, det er ikke fair. At der hele tiden bare kan spawne monstre. Nej, det er unfair. Gå ikke. Okay, jeg gør lige noget her. Åh, nej. Det er ikke fair, der hele tiden kan spawne monstre jo. Sådan. Okay. Man kan godt sige, at jeg snød lidt i det afsnit, men prøv lige at se. Det her, det kunne vi... Prøv lige at se. Min sko er næsten et mere slag på min sko, og så er jeg død. Eller, så er de døde. Det her, det kunne jeg ikke have klaret uden jo. Okay. Lad os lige se. Nu er der ro på det hele, langt om længe. Ja. Okay, hvad har vi? Jeg har 20 bones. 20. Whoopsie. Det var ikke særlig godt. Det værste ved, hvis du rammer forkert, ikke også? Ja. Så går det bare op i en stack, du allerede har. nej. Og så... Ja, vi tager også lige dem derind. Okay. Så den er i gang med at tælle alle itemsene. Alle bones, de har fået. Nice. Hvad med rotten flesh? Er de der også? Fik vi noget? Hvad fik vi? Gingerbread cookie! Woo! Vi klarede det, gutter og gutinder. Vi klarede det. Ja. Det der, det er den ondeste kagemand. Eller hvad kalder man brun kagemand? Jeg har nogensinde har kæmpet mod. Det er den ondeste brun kagemand, da. Ja. Det næste afsnit, så skal jeg nok lige få sørget for, at alle de ting, jeg har fået via det afsnit, det er selvfølgelig væk. Men hold det op. Ja. Det var godt, når jeg var lige ved at tænke, at vi ikke kunne redde julen. Jeg var lige ved. Det var så det var på nippet til, at jeg troede på, at vi julen den var tabt. Fordi vi døde to gange, tror jeg. Ja. Nej. Nu er det også ved at blive nat. Ej ja, det er dejligt, så kan vi komme ind og få en dejlig kop kakao. Det bliver rigtig, rigtig lækkert. Endelig efter sådan en lang, lang, hård dag, kan vi endelig gå ind og slappe af. Det er dejligt. Lad os se her. Blup. Gingerbread. Fantastisk. Men gutter og gutinder, kunne I lide det her lille hektiske afsnit, så må I meget gerne smide like. Og husk nu i morgen, at der kommer der endnu et afsnit af det her julekalender noget. Og jeg glæder mig så meget til at se, hvad morgendagens opgave det er. Men i hvert fald husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar også. Og så ses vi jo bare i morgen. Hej hej.